skal tilbage til omkring 1130'ernes Slagelse. Dengang hed kongen Valdemar den Store, og lige netop her i Slagelse grundlagde kongen sammen med johanniterne et af rigets største hospitaler, Antvorskov Kloster. Dengang rejste mange syge langvejs fra for at blive kureret af klosterets munke. Johanniternes orden har eksisteret siden 1100-tallet og er en ridderorden for korstogenes tid. Dog havde de deres oprindelse i Jerusalem og havde til formål at beskytte pilgrimme på deres rejse til det hellige land. Men her i Danmark og især i Slagelse var johanniterordenen bedst kendt som hospitalsorden. Og det er netop her på Antvorskov, at den spændende historie om Slagelse begynder. Da hospitalet og klostret blev grundlagt i midten af 1100-tallet, var der 2 overhoveder på stedet. En til at varetage hospitalet, og en til at styre klostret. Men ligesom vi i dag har læger og overlæger, så var det ham, der var overhoved for hospitalet, der havde det sidste ord og den største magt. Han fik også lov til at sidde med i rigsrådet. For i rigsrådet sad der nemlig mange adelige, og de syntes, at johanniterne var meget spændende. Derfor fik Antvorskov Kloster også meget støtte. Ikke kun fra kongen, men også fra rigsrådet. Man mente nemlig, at kongen var udvalgt af Gud, og Gud er den eneste, der er over kongen. Derfor giver det sig selv, at kirken også fik del i kongens magt. Med al den støtte blev klostret på ganske kort tid et af de rigeste ordener i Danmark. Der var ikke så meget boglig aktivitet i klostret, som der typisk ville være i andre klostre, men på Antvorskov Kloster var der dog en munk, der gjorde sig meget bemærkelsesværdig. Broder Hans Tausen. Broder Tausen blev ofte sendt afsted til udlandet for at lære mere om johanniterne og sprede kristendommens budskab på sin vej. Tausens store inspiration var Martin Luther. Ikke ham her, men den kloge mand her. Og gennem ham begyndte Tausen at forholde sig mere kritisk til den katolske kirke. Det resulterede i, at han blev sendt til Viborg og levede sine dage i Johanniterhuset, fordi hans kritik ikke var velset. Reformationen kom i 1500-tallet, og som et resultat af det blev klostrene nu ledt af kun ét overhoved. Men dette varede ikke ved. Med tiden døde munkene, og de penge klostrene skulle have haft, tilfaldt nu kongen. I 1580 tænkte man, at en højtstående adelsmand skulle styre kirken, og med tiden blev klostrene og kirkerne overtaget helt af kongen og senere af staten. Antvorskov Kloster var ingen undtagelse. Men Frederik den anden gav under sin regeringstid Antvorskov Kloster en stor makeover. Så nu skulle det være et slot, hvor kongen boede fast. Dengang var klostret omringet af en stor skov, så selvfølgelig skulle kongen bo på Antvorskov. For så kunne han nemlig gå på jagt, når han ville, lige i sin baghave. Meget smart tænkt af kongen. Da klostret blev til et slot, blev det tidligere klosterhospital rykket til Slagelse Hospital, og Antvorskov Kloster var nu forpligtet til at støtte og tage imod 50 trængende borgere og skolebørn. Antvorskov Klosters storhedstid var dog kort, og med Frederik den andens død den 4. april 1588 blev Antvorskov nu degraderet til et kongeligt lager for skatte og kunstværker. Christian den 4. brugte nu kun slottet meget sjældent, og boede der kun, hvis han skulle rejse rundt i landet, eller når epidemier udbrød andre steder på Sjælland. I 1619 blev der holdt herredagen for sidste gang på Antvorskov Kloster, og i slutningen af Christian den 4. regeringstid
blev klosteret meget faldefærdigt. Tilstanden på klosteret blev endnu værre under Svenskekrigen i 1657-60, og klosteret måtte så endelig lukke i 1684. Dem, der nu søgte kirken, blev ikke længere modtaget i Antvorskov Kloster, men blev ledt videre til Sankt Peders Kirke. Dog lever en legende videre fra Antvorskov Klosters tid. Denne mand bliver stadig omtalt den dag i dag. Hellig Anders var hans navn, og næste gang graver vi dybere ned i legenden om Hellig Anders og hans fantastiske rejse, som fik klostret til at rejse et kors til ære for ham. Husk, at vi altid kan lære af fortiden. Vi ses næste gang.